Husk altid på at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det, så nu ved I også det. Og det er rigtig meget vigtigt, at I husker at gøre det hver eneste dag med at like alle mine film ude på YouTube. Og det er bare så I ved det. Ja. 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 I fucking did. What's up? Go listen. Listen, I'm sorry. I know I never did upset you before. Come on. Come on. Lean it me on my palm.